jeg har kødmarius, så har jeg en kødmarius. Så har jeg en det er kødmarius. Ja, kan du godt lide Marius det? Fordi jeg er kødmarius bil. Køre Mario bil i Marios bil. Ja, skal jeg finde ud af det sådan, fordi jeg kan ned på kontoen. Fordi jeg kæder sig. Og måske sådan, at jeg elsker sig. Hvad kan I der? Hvem kommer og besøger os i dag, Jonas? Har du glemt det? Nej. Er det moster Sanne? Ja. Ja, hvad skal vi så lave? Så moster Sanne kommer selv, det er kommet. Skal vi så ud og bade? Ja, og så kommer der en, der hedder også hedder Dorte. Ja. Og det er den sidste gæst, vi får. Ja. Hvordan har det været at være i sommerhus? Dejligt. Har det været en god sommerferie? Ja.